Hej, velkommen til dagens video. I dag vil jeg snakke om et emne, som jeg føler, der er meget misforstået. Og det er det her med omkring, hvordan man får en sixpack. De fleste folk her om sommeren, de vil gerne have en flot mave, de vil gerne have en flad mave. Men hvordan gør man det? Rigtig mange folk, de har misforstået det her og tror, at mavetræning, det er vejen til at få en flot og solid og stærk mave. Og det er også rigtigt, når man får en stærk mave, men man får ikke en flad mave. Hvis du gerne vil have en sixpack, altså hvor det er muligt at se dine muskler. Altså, jeg ved ikke, om du kan se her. Jeg har ikke en stor sixpack, eller meget shredded, men jeg har lidt. Det, som der har gjort, at man kan se mine mavemuskler, det er, at jeg kommer ned i fedtprocent. Så hvis jeg gerne vil have, at mine mavemuskler bliver tydeligere, så kræver det, at jeg kommer længere ned i fedtprocent. Så hvordan kommer man ned i fedtprocent? Der er to ting, som jeg gør personligt. Et, jeg tilføjer cardio til min træning. Typisk så laver jeg noget, der hedder Stairmaster, hvor du går på nogle trapper. Det starter ud med at køre 20 minutter. Samtidig med, at jeg skruer ned for mine kalorier. Så det er de to ting, jeg gør. Styrketræning, den ændrer jeg ikke rigtig ved. Det er ikke noget med, at jeg kører flere repetitioner eller kører nogle andre øvelser. Styrketræning, det er det samme. Du tilføjer cardio og kører længe ned i kalorier. Sådan er det, at man får en sixpack. Så lad være med at gå rundt og tro, at du skal lave mavetræning 2-3 dage om ugen. Fordi dengang jeg startede ud, troede jeg, at jeg skulle gøre det samme. Jeg troede, at hvis jeg trænede mave 3 dage om ugen, jamen, så ville jeg få en sixpack. Jeg fandt så ud af 5 år senere, at jeg spildte tid og mavetræning, det ikke hjælper. Mavetræning hjælper, at du får nogle tykkere mavemuskler, så når du er nede i 5%, så kan man se dem mere tydeligt. Og det her, det gælder også til kvinder. Så hvis du er kvinde, og du også gerne vil have en flad mave, eller du gerne vil have fjernet appelsinhuden og alt det der fedt, eller for eksempel, at mange tror også, at man skal træne arme for at få fjernet vingedellerne, alt sammen, alt der hænger, bliver fjernet, når du kommer ned i 5%, det er 100% sandheden. Så det du skal gøre, det er at få styr på kosten, starte ud med at få lavet en kostplan til dig selv, spis nogenlunde det samme mad hver dag, i hvert fald de samme makrotal, det samme antal protein, kulhydrat og fedt, og så dyrk noget mere cardio. Styrketræning er også super vigtigt, fordi at for eksempel, du kan se mine arme her, ikke også? Det der gør, at jeg ikke rigtig har noget, du ved, der hænger, det er også fordi jeg har muskler, som der presser ud mod huden. Så hvis du er en kvinde, som gerne vil have en flot numse, så sørg for at træne numse som muskler. Det er jo det, der sørger for, at den ikke hænger, fordi den presser ud mod ballerne. Sådan er det med alt. Så sørg for at få mere muskelmasse, kom ned i 5%, og så garanterer du for, så får du den krop, du gerne vil have, hvis du holder ud længe nok. Og det er altså en hemmelighed. Det er, at give op, eller tror du får det efter en måned. Typisk bruger man alt fra 3 måneder til 6 måneder. Afhængig af, hvordan du ser ud til at starte med. Det er i hvert fald sandheden omkring, hvordan du får en sixpack. Jeg håber, du kunne lide videoen. Husk og give den et thumbs up, hvis du kunne. Hvis du har flere spørgsmål omkring, hvordan man får en sixpack, skriv en kommentar nedenunder, eller skriv til mig privat, så skal jeg nok hjælpe dig. Det er i hvert fald alt for nu. Vi ses. Hej.